Så er der kommet Thomas på kanalen. Det er Mr. Bram. Ham herinde her. Mr. PMX Guy, der lige skulle have en fed scooter også. Skal en kærlig hånd? Eller så har du til at være små. Ja, så den skal lige have rettet forhjulet, og så skal vi lige ud og køre. Og Mr. Mechanic, han er i gang her. Ser det ud her. Er du en glad dreng? Så, Mr. Mechanic. Hvordan er det blevet gjort? Det var bare sådan. Prøv lige altså smæk. Det er godt. Jeps. Så nu skal der laves testtur. Åh, helvede. Hvad synes vi om bremserne, Mr. Bram? De er forsvundet, men altså, man gør bare lige sådan her. Sådan, det er et godt køb. Hvad har du givet for den? 7.000. Og så lige de der tasker med bagefter. Det er galt, det er galt. Nu skal vi ud og køre. Så skal vi lige have skiftet, vi har malet kickstarter-armen her, fordi den var lidt grim. Og så har han købt nye fodpedaler, fordi de var skæve, grimme og ulækre. Og så nye bremser, men det skifter vi ikke i dag. Fordi det vil vi hellere gøre, når Mr. Mechanic kan gøre det. Han kunne ikke være her i dag. Ja, og jeg blev sgu også fanget af det veterankanaler der. Så er der kommet krejler. Ja, der er lige en lille smule med den, som en lille lidt utæt udsætning her, og så var der noget gas her, og så tror måske det er en fælde, der er for stor, eller hjulet, der er for stort eller andet, fordi at her, der går det på, når man sætter sig på den, og så går det på støttefoden, når den bliver klappet op. Så det er cylinderskift tid og chrome top, vel at mærke, fordi at ja. Hvad synes vi om den? Lortestål. Det er fordi du ikke særlig god til at spille med. Jeg har bare ødelagt lortet, men så det er standard chrome top, tror vi. Men så nu får jeg dobler i. Det her ligger i fryseren. Det har været en af de hårde sætninger her. Altså, hvad fanden er der galt? Lortepis! Så den sidder bare fast. Jamen altså, hvad fanden er der galt? For helvede, mand. Vinkelsliveren. Det er bare vinkelslive cylinderet af. Det er faktisk... Er det noget, der skal ske, eller hvad? Verdens bedste værktøj. Ja, det her cylinder, det kommer ikke af. Altså, jeg ved fandme ikke, hvordan det her det er sket så sindssygt. Altså, godt kommentar også skal skiftes, fordi
Ja, den kommer ikke af, så splitter vi bare blokken, og så piller vi hele lortet af sådan her. Nå, så blev det en ny dag, og vi er helt glemt at filme på grund af den åndssvage blok der. Så ja, vi blev nødt til at stoppe der den anden dag, fordi at vi havde en forkert svinghjulsaftrækker, men den har vi så fået nu. Så nu har vi blokken skilt i to, og den gamle krumtop her knippet af shit. Ja, og Felber, som der har en varmepistol, han er her sgu ikke lige, så det er lige det der må blive, der skal gøres. Det dufter lidt lækkert herinde. For helvede, mand. Skynd dig, Hjalte. Ja. Jeg ved ikke, bare lige sådan. Nej, for det. Jamen, så tager vi en af de gamle frugtdagslejer her. Så lægger vi den på her, godt også. Så har vi bare en kæmpe hammer her. Og så bare i med det ord her. Bum. Ja, det fungerer jo godt. Hold kæft, det fungerer. Det er da helt vildt så meget, det bare fungerer det her. Det fungerer bare ikke. Så der sker bare ikke en fed skid, det var da helt vildt. Yes, vi kalder sgu lige en runde 2. Så en lille omgang mere. Jo, det er måske bare have lidt længere tid. Ja, runde 2. Der er så lige hammereringen, der sker lige. For helvede, det der Bremse-Runs, det... Ej, det er jo ikke godt det her, det er fandme ikke godt det her. Jamen altså, for helvede, hvor det går. Det der. Det er dødt. Fuck, hvor nøjerne. Så, og der var også overalt på bordet, og op ad væggen, og op ad trævæggen. Det var burnt. Jamen, for helvede, mand. Der var ild i hele bordet, fordi vi lige havde fyret brændsværens over det hele, og så kloge som vi er, så sætter vi bare ild til det hele. Jamen altså, man tænkte jo ikke lige over fucking over brandfejl, det er lort. Men det fik jeg da lige så set, man. Nu er vi shit. Ja. Nå, ja, så er blokken jo bare burned off lige, men vi laver part 2 nu. Okay, vi er omme på efter ulykken igen. Vi fik leje i her, og så den helt frosne krumtop her. Og det kører bare. Så er det bare lige at smøre noget flydende pakning på her. Eller skal vi måske varme det op? Nej, det skal vi jo ikke. Og så smække det sammen. Så skulle det gerne virke. Så ja, nu har vi fået at sætte det sådan sammen. Så skal vi banke slør. Så skal banke slør, så nu er det lige ned med nogle simmerringe. Vi fik ikke lige filmet, at der kom cylinder på, og det er en ny dag i dag, og, men ja. Første hug. Det er perfekt. Tak fordi I så med gjort det.